Det er dagen efter Veeams legendariske fest her på VMware Explore 2022. Vi har fanget Martin fra Veeam for at høre lidt mere omkring deres rolle i det her VMware økosystem og hvad de har med på Expo her i dag. Jamen altså, vi har jo hørt fra VMware, at nu er ESXi, eller VMware vSphere 8 jo, GA, og der er kommet noget V-sagen og så videre. Jeg synes, det mest interessante for os er egentlig, at V-sagen nu har fået snapshots, og de har annonceret, at snapshotsene bliver blokbaseret. Fordi vi har kæmpet meget med, når vi laver backup, at de her virtuelle maskiner kan mærke, at der bliver lavet backup af dem. Altså, når man skal committe de her snapshots i backups. Så vi har forhåbentligvis en forventning om, at det der V-sagen med deres snapshot-integration bliver god. Ja, præcis. Og det er jo de der stunt-tider, som der har været snakket meget om. Ja. Og det er jo vigtigt i hvert fald, at man kan understøtte alle typer workload, ligegyldigt hvor de kører henne. Ja. Og på hvor de kører henne, så er der jo også noget Kubernetes, og det er jo temaet for de sidste mange år. Der har I også en løsning på det. Ja, altså i Veeam har vi jo købt et firma, der hedder Kasten. Og Kasten, de laver, eller specialiserer sig i at lave backup af Kubernetes. Så det produkt, de gør, det er, at en snakker med Kubernetes-frameworket. Og for at vide om alle de her komponenter, konfigurationerne og alle de her secures og hvor data ligger og hvad der er af opsætning af Kubernetes. Ja. Og så sammenplukker den alle de her ting, og så kan den lave backup af det, og så kan den putte det ind i vores traditionelle backup-produkt, som så kan skyde det ud til cloud eller ud på bånd eller ind i noget immutable storage og så videre. Ja, lige præcis, fordi det er jo det der med containers, at de kan jo skalere meget nemmere, men der er jo stadigvæk hele opsætningen og økosystemet omkring det, præcis. Så det er super vigtigt at have en backup af. Ja. Men har I noget andet også, som I ligger og råder med? Ja, altså nu er vi til VMware World her, ikke? Og VMware er jo stadig vores kerneforretning. Vi har utrolig mange potentielle kunder og eksisterende kunder på VMware-platformen, så det går vi ikke væk fra. Men det er klart, at vi ser også med pandemien, at folk går på Office 65. Vi ser, at kunder derude går ud og begynder at bruge software og servicen, Salesforce osv. Så vi er kommet med backup for Salesforce, den vi lige GA'ede i sidste uge. Okay. Og så har vi altid haft vores backup af Office 65, som under pandemien var et kæmpe succes. Altså, det har virkelig været backup af Office 65 har været det helt store hotte potato her i pandemien. Det er præcis, at I er på vej hele vejen rundt, kan man sige. Vi følger, hvor kundernes data er, så vi lytter utrolig meget, og så kan man sige, så kan det godt være, at vi mangler nogle features på en enkelt cloud, eller vi mangler nogle features på en enkelt type hypervisor. Men det vigtige for os er, at vi ligesom er med og hjælper kunden, at de kan få én system, et sted at købe licenser, én distributør, og købe det her backup af. Og vi fokuserer kun på backup. Vi kommer ikke med antivirusprodukter eller AI og fortæller, at nu kan vi gøre alt muligt smart med jeres data. Vi fokuserer på backup og recovery. Og jeg ser også, at VMware for eksempel tager recovery super seriøst. Altså, jeg har set mange sessioner omkring disaster recovery, VMware disaster recovery løsninger osv. I Veeam har vi den smarte, eller vi mener i hvert fald smarte, det er, at vi er egentlig ligeglade, hvad det er for en hypervisor. Vi kan restore Hyper-V på VMware, VMware på Hyper-V, op i clouden, Azure, Amazon, it doesn't matter. Vi kan restore alle steder. Lige præcis, så det er økosystem, som VMware også taler ind om med de her hyperscalers, eller hvor data nu end ligger henne, jamen der er I også i stand til at understøtte det og lave disaster recovery, som du siger, som vi jo ikke kan komme udenom. Det er en essentiel del af det. Det er super hot i øjeblikket. Ja, lige præcis. Fedt. Super spændende. Ja. Tusind tak for lige at tage os igennem det. Selv tak. I kan læse meget mere inde på VMware side og på Veeam side. Så tak fordi I så med.